kan også høre det der genlyd, det giver herovre. Det er jo godt. Vaccinen er på vej. Snart bliver den længe ventede coronavaccine tilgængelig for den danske befolkning. Så vil jeg være den del af videnskaben. Så vil jeg være den del af videnskaben, som beviser, hvad der sker, hvis man ikke tager det. Men selvom myndighederne kalder coronavaccinen for videnskabens månelanding, er det ikke alle danskere, der deler den opfattelse. Jeg føler mig ikke tryg, når de siger, at der er sikkerhed ved det. En ny undersøgelse foretaget af Epinion viser, at op mod 30% af danskerne er enten afvisende eller usikre på, hvorvidt de vil lade sig vaccinere med den kommende coronavaccine. Det er dog ikke alle vaccineskeptikere, der finder sig selv stående med grydelåg og jernrør på Slotspladsen foran Christiansborg. I Ballerup sidder Kim Bøje, der ligeledes er lodden ved statens nye værktøj i kampen mod pandemien. Jeg kan kun sige, hvad det er. Jeg selv siger, jeg vil aldrig nogensinde røre den. Og mine børn, jamen, de skal ikke røre den. Det er ligesom min kone, hun siger, Kim, han er den blødeste mand i verden, du skal bare ikke fortælle mig, hvad han skal. Det, jeg oplever, det, jeg føler, det, jeg ved om mennesker, det er langt større, end det, regeringen ved. Okay. Ja, jeg er ekspert på det, jeg snakker om. Jeg snakker om følelser, jeg snakker om mennesker, jeg arbejder med det til daglig. Dem, der sidder og snakker om virus, de ved noget om virus. Men jeg ved, hvordan mennesker reagerer i frygt og angst. Mens demonstranterne på Slotspladsen forsøger at råbe politikerne op, henvender Kim Bøje sig til befolkningen. Det gør han via sin Instagram, hvor han har over 15.000 følgere. Hvem fanden vil altså vaccinere ud fra nogle mennesker, som ikke er i stand til at komme frem med sandheden? Masser af mennesker er smittet fuldstændig ligesom med influenza. Altså, vi behøver det ikke. Prøv at kigge på dødstallet. Hvad er det, der tror, vi skal ramme 0? Vi har en underdødelighed i Danmark i forhold til sidste år. Hvorfor gik vi ikke ud og gjorde det sidste år? På Aarhus Universitetshospital arbejder speciallæge Christian Weisse til daglig med coronapatienter. Han giver til dels Kim Bøje ret. Jeg skal lige høre dig. Har vi noget, der minder om overdødelighed i Danmark i år? Nej. Hvordan kan det så være, at den her coronavaccine den fortsat er nødvendig? Det er jo fordi, at vi håndterer den her epidemi ved hjælp af restriktioner. Hvis ikke vi havde alle de her restriktioner, så ville vi have en massiv overdødelighed. Så kan man sige, hvis vi gerne vil lave med restriktionerne, så er vaccine den eneste vej til at komme den her epidemi til livs. Altså, der er jo nogle mennesker, som tror, at jeg bare tager det ud, du ved. Nej, jeg sidder faktisk med en kæmpe stor viden. Jeg sidder i fællesskaber, hvor vi sidder og snakker om tingene, hvor der er rigtig, rigtig fornuftige mennesker. Der sidder professorer, der sidder læger, og jeg vil selvfølgelig ikke nævne navn. Og det, man finder ud af, når man sidder sådan nogle steder, det er, at der findes mere end én virkelighed. Demonstranterne på Slotspladsen er betænkelige ved coronavaccinens bivirkninger. Slip afsted med, hvad du vil, men det er forsøg med mennesker. Der er nogen, der vil acceptere det, og nogen, der ikke vil acceptere det. Og Kim Bøje anerkender ikke coronavirusens alvor. Og der gik rigtig, rigtig lang tid, før jeg opdagede nogen som helst, der var syge. Der tænker dig med noget galt, altså, fordi så voldsomt er det ikke. Jeg forstår godt, at man kan være, skeptisk og ønske, at det bliver ordentligt undersøgt. Altså, det har jeg selvfølgelig også. Jeg skal ikke vaccineres med noget, der ikke er ordentligt undersøgt. Men jeg vil sige, når det er veldokumenteret, at vaccinen er effektiv og sikker at give, så kan jeg egentlig ikke forstå, at man ikke ønsker at lade sig vaccinere. Den køber Jakob dog ikke. Jamen, jeg føler mig overhovedet ikke tryg ved det, fordi, og det er igen i forhold til historien. Altså, vi har set det før. Vi har set det før, at jamen, så bliver der sagt, at den er helt sikker. Men hvis den efterfølgende historie viser noget helt andet. Og her stopper vi lige Jakob. For når han taler om, at historien viser, at vaccinerne ikke er sikre, så henviser han til den såkaldte Pandemrix-vaccine. Dem blev hurtigt udviklet som middel mod svineinfluenzaen tilbage i 2009. I Danmark valgte man ikke at tilbyde den til befolkningen, men det gjorde man til gengæld i Sverige. Her blev det senere dokumenteret, at vaccinen var forbundet med langvarig søvnløshed og muskellammelser hos flere hundrede børn i Sverige. I Sverige er 33% af befolkningen uenige eller stærkt uenige i, hvorvidt de vil tage en coronavaccine. Det er nærliggende at tænke, at den svenske historie har indflydelse på visse danskers holdning til hurtigt udviklede vacciner. Ser man på resten af verden, viser det så også, at vaccineskepsisen ikke kun befinder sig i Skandinavien. 4 ud af 10 franskmænd er afvisende eller usikre på, hvorvidt de vil tage den kommende vaccine. Mens det mest optimistiske land, det er Kina. Her er det kun 3% af befolkningen, der er uenige eller stærkt uenige i, at de vil tage en vaccine. Der skal man jo holde den teoretiske risiko, der er ved at blive vaccineret,
op over for en meget reel risiko, der er i forbindelse med at blive syg af covid-19. Og der synes jeg bare, at de to, de står slet ikke i mål med hinanden. At op imod 30% af danskerne er kritiske over for coronavaccinen, er ifølge Christian Weise ikke nogen stor trussel for flokimmuniteten. Der er en sammenhæng mellem, hvor smitsom et virus er, og hvor høj en andel af befolkningen, der skal være vaccineret for at opnå det, vi kalder flokimmunitet. Og der vil vi nå flokimmunitet formentlig omkring de 50-60% af befolkningen vaccineret. Vi er ved at være trætte af det selv. 37 dage. Så lang tid har Jack, Jakob og Niels opholdt sig på Slotspladsen. Ja, skal vi gå ind? Lad os prøve at kigge med. Ja. Oi. Det der røg lige, det er jo, det er jo lidt vores konstruktion her. Det er lidt hjemmefusket, men det virker. Sådan der. Normalt er der to, der er plads til, der kan hvile samtidig. Ikke? Men i nat, der har jeg ligget sammen med en anden mand her. Altså, vi lå bare med hovedet i hver sin anden. Altså. Og selvom vinterkulden trænger sig på, der gik noget tid, der gik et par dage, før de gik i gang med indrømmen. Kæmper de hver dag for politikernes opmærksomhed. Og jeg vil gerne have en sikkerhedsgodkendelse. Jeg kunne også godt tænke mig, at vaccineproducenterne, at der var forsikringer for de skader, de kommer til at påføre folk. På den anden side af Christiansborgs mure garanterer SF sundhedsordfører Kirsten Normann, at der er forsikring til de danskere, der måtte opleve komplikationer i forbindelse med coronavaccinen. Ja, men altså, mennesker er jo betænkelige omkring behandlinger i almindelighed. Til gengæld har vi jo sørget for et system i Danmark, hvor at man kan få erstatning, hvis det er sådan, at man får skader af den medicin, som man modtager i god tro. For Kim Bøje er der særlig én ting, han savner, når snakken falder på coronavaccinen. Jeg vil gerne spørge, hvorfor man ikke er ude at have en åben debat mellem eksperter. Og ikke bare én side strømmet gennem pressen og gennem regeringen. Hvorfor man ikke skaber ro i befolkningen ved at lade et debatpanel snakke i åben front, så vi kan få fred og ro mellem lejerne. Det er der ikke nogen, der gør. Når der er demonstration, det er ikke pressen, det er ikke. De bliver gjort til idioter med sølvpapirshatte, hvilket er usmageligt, at man i et samfund som Danmark tillader det. Der lytter man, der er jo nogle af samfundsgrupperne, man ikke lytter til. En mere nuanceret debat om den kommende coronavaccine er også noget, som sundhedsordfører for Nye Borgerlige, Lars Boje Mathiesen, efterlyser. Det er jeg meget, meget enig i, og vi har forsøgt det både i den covid-19-følgegruppe, som jeg sidder i, og vi har også forsøgt, når vi har haft forhandlinger, at få nogle høringer, hvor vi, jeg ved, der bliver holdt nogle eksterne høringer, hvor der kommer nogle andre, men det er meget en ens form, og det er kun den ene dagsorden, der bliver hørt, og det synes jeg er meget, meget kritisk.